Ja, velkommen til min screencast her, hvor jeg vil gennemgå formlen for antallet af kombinationer, som man kan udtage fra en mængde. Det er også det, vi kender som binomialkoefficienten, og den skriver vi sådan her, kn, r, hvor n står for antallet af elementer, vi udtager fra, og r er antallet af elementer, vi udtager. Og man kan altså beregne antallet af kombinationer således, så vi tager n fakultet divideret med r fakultet gange med n minus r fakultet. Og det vil jeg gerne lige prøve at illustrere her. Lad os sige, at jeg har en mængde her. Og i den mængde har jeg n elementer. Jeg har a, b, c, d, e, f. Så i det her tilfælde, så er mit n altså 6, fordi der er 6 elementer. Jeg kan så udtage kombinationer fra den her mængde, og lad os sige, at jeg gerne vil udtage, lad os sige, r elementer. Og i det her tilfælde, lad os sige, r er 4, så jeg vil gerne udtage 4 elementer. Så når jeg udtager kombinationer, så er rækkefølgen lige meget. Så jeg kunne for eksempel udtage en kombination, der hedder a, B, C, D. Det er 4 elementer. Jeg kunne også udtage en anden kombination. Jeg kunne for eksempel udtage A, B, C, E. Og jeg kunne udtage en tredje kombination, fjerde osv. Og antallet af måder, jeg kan udtage de her kombinationer på, altså antallet af de her mængder her, jeg får skabt, det er så lige præcis dem, jeg betegner som kn, r. Hvis vi prøver at kigge lidt videre på det, så kunne vi jo stille os selv et spørgsmål. Hvis nu jeg har udtaget en kombination her, jamen, hvor mange permutationer kan jeg så lave ud for den her mængde på r-elementer? Permutationer, det er jo en ordnet liste, som jeg kan illustrere ved sådan her en række elementer. Så hvis jeg skal ordne den her første kombination, så kunne jeg for eksempel sætte en rækkefølge ved at sige A, B, C, D. Så det var en permutation, jeg har lavet ud fra den her mængde. Jeg kunne lave en anden permutation ud fra samme mængde. Jeg kunne for eksempel sætte den i række sådan her. A, B, D, C. Så det er en anden permutation, jeg har fået lavet. Jeg kunne lave en tredje og en fjerde osv. Så jeg kan lave et antal permutationer ud fra den her mængde. Og hvor mange måder kan jeg nu lave de her permutationer ud fra den her mængde? Jo, altså jeg starter med at skulle vælge et element til førstepladsen. Og det kan jeg jo gøre på 4 måder, fordi der er 4 elementer i mængden der. Når jeg skal vælge til andenpladsen, jamen så har jeg så 3 at vælge mellem. Til tredjepladsen har jeg 2 at vælge mellem, og til sidstepladsen, jamen der har jeg kun 1 at vælge mellem. Så det er 4 gange 3 gange 2 gange 1. Og det er jo også det, vi kender som R-fakultet, fordi vi netop har R-elementer af den her mængde her. Og det er jo bare 3 gange 2 gange 1, så det er fakultet. Hver af de her kombinationer her, der kan vi jo lave permutationer. Så jeg kunne gøre det samme hernede for den her, og jeg kunne gøre det samme der, og så videre. Og i alt, så vil jeg altså herude få skabt et antal permutationer, og det vil jo lige præcis være antallet af permutationer, som jeg kan lave, hvis jeg starter med at have en mængde på n elementer, og udtager r elementer og sætter dem i rækkefølge. Så lad os prøve at opsummere. Antallet af permutationer, jeg får lavet, det er altså lige med antallet af kombinationer her, gange med hvor mange måder jeg fra hver kombination kan lave en permutation. Og det var jo lige præcis R-fakultet. Så nu har jeg fået opstillet en ligning her. Og lad os prøve lige at arbejde videre med den. Lad os prøve at isolere vores kombinationer her.
Og det kan jeg jo lige prøve at gøre ved, hvis jeg lige prøver at gange med 1 divideret med R fakultet på højre siden her. Det jeg så vil se, det er, at R fakultet går ud med R fakultet. Så får jeg isoleret min kombination her. Jeg skal bare lige huske på den anden side her også at gange med 1 divideret med R fakultet. Så tilbage her på venstre siden har jeg altså 1 divideret med R fakultet gange Pn, R. Så står der altså Pn, R her, og det er jo, der kender vi jo en formel for antallet af permutationer. Den kender vi jo, den har vi jo bevist tidligere. Jeg prøver lige at gå herop. Det var den her, vi kendte som n fakultet divideret med n minus r fakultet. Så hvis jeg lige prøver at skrive det i stedet for Pn, R. Så starter bare lige igen med at skrive 1 divideret med n. 1 divideret med r fakultet. Og så i stedet for det her skriver jeg n fakultet divideret med n minus r fakultet. Og det skal så være lige med et antal af kombinationer. Så kan jeg jo lige her sætte på fælles brøk. Her på venstre side, jeg har 1 gange med n fakultet. De giver bare n fakultet. Og så hernede i nævneren, der har jeg r fakultet gange med n minus r fakultet. Og det er så lige med min antal af kombinationer. Og nu ser jeg jo, at lige præcis det her, det er formlen for minimalkoefficienten, som jeg startede med at skulle bevise her.